Man når til et punkt, hvor der er brug for forandring. Der er opbrud i luften. Uro. Det, som har været, er ikke længere. Man må se sig om efter fodfæste og et nyt holdepunkt. Det sker vel for de fleste bands. Følelsen af at stå med en bog i hånden, hvor et kapitel netop er afsluttet, og der kun er tomme sider tilbage. Efter 5 år, med 2 lovsangsudgivelser og en masse gode lovsangsoplevelser, kunne vi mærke, at noget nyt var på vej. Vi tog væk, langt væk, til Langeland, og lidt længere endnu, til udkanten, for at finde ud af, hvilken vej vi skulle køre tilbage. Fra sommerhuset til en ny drøm. Vi fandt drømmen i en naturlig lyst til at skrive sange til tilværelsen, til hvordan vi oplever og erfarer verden, mennesker, meningen. Og det ledte og leder os til den virkelige drøm. Håbet om, at der er noget mere og større end dig og mig. På samme tid med frygt og med glæde. Så vi begyndte at skrive sange, glade og frygtsomme, sammen med drømmen. Og nu ser vi frem til at dele den med jer.